Hej og velkommen til Spørg Kasper. Og jeg fik masser af spørgsmål i går med dyr og sådan noget, men jeg tror, jeg vælger en anden dag, hvor jeg svarer på flere med dyr og sådan noget. Men her har jeg fået et spørgsmål fra MegaRocket00, der spørger, hvordan stiller man et seriøst spørgsmål? Et seriøst spørgsmål, det er noget, du har på hjertet. Ikke bare noget, du slynger ud for at såre mig som person. Det er et seriøst spørgsmål. For eksempel, dit var et seriøst spørgsmål. Et seriøst spørgsmål kan også være sjovt, men et seriøst spørgsmål, som jeg mener, det er ikke et, hvor du går ind og sviner mig til som person. Jeg håber, du har svaret på de spørgsmål. I kan stille flere spørgsmål hernede, seriøse spørgsmål, og abonnere. Hej.